to prominente gæster på Brøndby Stadion i dag. Hvad siger I til det, I så? God start. God start på sæsonen. Dejligt at være på stadion til sådan en åbningskamp. Det var en fornøjelse. Ja, enig. Det er første gang, jeg er her, efter jeg skiftede. Så altså skandale. Ja, sådan er det, når man er ude og se en masse fodbold rundt omkring i Europa. Nej, det var fedt. Altid dejligt at være her. Det er jo vores andet hjem, så det er jo skønt. Ja, nu skal I selv snart i gang med jeres sæson. Det var dejligt lige at komme og sige hej til folk og fans herude igen. Ja, helt vildt. Altså, der er altid en mega god stemning. Især sådan første kamp i sæsonen, nye forhåbninger og forventninger. Og der var en virkelig god stemning i dag, og det var godt at se holdet også kunne leve op til det. Ja, vi starter op her om 3-4 uger i tid, ikke begge to, så der er stadig lidt tid endnu. Ja, hvad synes I egentlig om det, I så inde på banen i dag? Jo, men det så godt ud. Altså, jeg synes, der var kontrol hele kampen igennem, og ja, altså det var, man kan godt se, at det var lidt en anden stil, end da jeg var her, men på den gode måde. Jeg synes, at en god start, nu så også lidt af den kamp, der blev spillet i torsdag, specielt den anden halvleg var også rigtig god. Så det ser lovende ud, og jeg håber da, at man bygger videre på det. Tak fordi I lige havde tid her, og held og lykke med sæsonerne i Frankfurt og i London. Tak. Mange tak.